Jo, vi kalder Pimp, og det her er dagens Danmark. Jo, det hele, det er vendt om, og vi er langt fra, hvor vi var engang. Vi er kommet videre, men der er stadig langt, til vi rammer det punkt, hvor vi var engang. Jeg er indlukket i et land med fattigdom, mens andre bruger penge på lort og har en slatten vom. Og folk krasser af, inden natten er om, for nattelivet i DK er fame for strong. Der er mange folk, der ikke er vant til det. Indefra en middelmand fyret på grund af finanskrise. Jeg tror sgu aldrig, at vi finder et hjælpemiddel til at afskaffe alle de folk, som er pædofil. Jeg lægger de ting på bordet, som er op i tiden. Jeg rocker min rim med meninger, så hop til siden. Det vil gå galt, hvis Jesper Klein var rapper. Lige så dum som hvis din bankmand hed Steinbacher.